how fucking dumb all this. Jeg var mod en JG shotgun og en Star, når du får dem begge to. What the fuck? Ja. Men helt ærligt, de stod på hver sin side af mig, en foran en bagved. Og jeg når alligevel at tage dem. Nu siger vi ikke noget om, at jeg også kunne gemme mig og sådan lidt i gør, men altså. Eller jeg kunne gå i cover, så det kun var den ene, der havde mulighed for at ramme mig. Men jeg var så heavy tag, fordi den ene anden ramte mig med den der Colby pistol. Den der 60-skuds. Og så blev ramt af... Du ved, der er den der... ligesom 844. Colby. Den der Magnum der. Ja, Magnum. Sådan en. Et skud fra den. Og så et skud fra... hvad er det nu? Sådan et par skud fra en... Nej, en Star. Okay, spray. Men hvordan kan det så gøre, at jeg kan tage? Stadig. Jeg har endelig håbet tilbage. Og så, jeg har faktisk lige nakket dem alle sammen på det tidspunkt. Der er også en med en indfest bag, og han er dansker. Nej, hvorfor? Der er en med en indfest. 60-slottet indfest, og han er dansker. Direkte diskrimination for vores land, mand. Og selvom jeg ved, du er diskrimination for landet, men alligevel. Det er værre. Han er sølv. Okay, når du... Nej, længere. Det er det. Faktisk en PMG med en AK-44, det er rimelig vild combo. Ja, du skal også lige se mig gøre. En ting er, at du skyder efter min teammate, men du skal lige finde mig. Honey candy, what the heck? Au.
Nogle gange skal der bare springe noget. Det er nok. Hvis det stjæle bil, så bare springe noget. Det er åbenbart det nok. Skal jeg crime sted nu, eller hvad? Okay, det der, det er bare ringen lamt. Jeg siger til en, at bruge endfast er pænt lamt. Eller jeg skal sådan, at bruge endfast er pænt lamt. Jeg siger det bare. Og så skriver han, hvorfor er det så ikke det? Tal dansk, dude. Jeg er en dansker, jeg forstår dig godt. Tal dansk. Hvad det her? Goddammit. Den eneste, der på enemy team, der rent faktisk kan lave et kill, har en CSG. Ser ud til det, vi også skal have. CSG power. Nano power. Au. Jeg kunne lade være. Ja, men den her. Inden jeg bliver sådan. Okay, skal man bruge et helt magasin og lidt til nu for at dræbe med nanoen, eller hvad? Jeg står og sprayet et helt magasin på en enemy. Og han har altså ikke Kevlar 3. Og de stiger ellers på forum D1. Eller deres patch note. Der står et skud mere. Det står der på dem alle sammen. For alle de, der er blevet nerfed. Der er bare et skud mere. Hvad pointen er i det? Det er så et andet spørgsmål. En nede. Nå ja, okay, nu er jeg inde i ham der. Han er også bare bedre. Ham der med indfast, ikke også? Før. Hvad tror du, han har taget nu? Du har et gæld. Yep. Jeg satte to Tommy Gun i stedet for. Hvad? Er det true? Nej, den er for ny på den. Ja, kør så. Jeg ved jo, det at køre, det er det bedste. What? Nå. Yes. Jeg har på video, hvor jeg raper nogen. Ikke skønt. Ja, men det er det mest sådan lidt mere køns